Hvad så? Op det der, mand. Fuck er mine penge? Jeg har dem med, men jeg har ikke sagtens skaffe dem. Hvad fuck snakker du? Du har 3 døgn, er du med? Jeg får dine penge. Hvis du er. Hvad sker der? Hvad er så vigtigt? Jeg skylder 20.000 kroner. 20.000 kroner? Hvad fanden har du lavet? Det er mindre vigtigt. Men i hvert fald, jeg skal bruge dem lige med det samme. Hvad har du tænkt at gøre? Røve en bank? Vi er i fucking Nordsjælland. Hvor mange børn tror du ikke, der lever her? Rigmands børn. Har du tænkt dig at kidnappe den yngel, eller hvad? Ja, hvor mange penge tror du ikke, jeg kan få for det? En eller anden idiot, der bare gerne vil have det. Det er ikke klog, mand. Sådan bliver det. Vi bliver nødt til at gøre det i morgen. Fordi jeg skal have pengene lige om lidt. Ja, sådan bliver det. Vi gør det i morgen efter skole, okay? Ja, jeg har fået fri nu. Kan du ikke lige sende mig en liste med de ting, som jeg skulle ind til? Det må være her et sted. Beklager, der er ikke nogen nummer 42 på den der vej, men ja, desværre. Nå. Er du vågen nu, hva'? Ej, er du sikker på, at det er en god idé? Ja, mine forældre er ude at rejse. De kommer hjem. Er du sikker? Ja, 100%. Det går sådan. De er ude at rejse. Ja, det skal jeg ikke en skid komme. Han sidder bare der. Du må fandme håbe, at dine forældre vil betale mange penge for dig. Hvad fuck tror du laver? Super.